Du lytter til Radio 24/7. Velkommen til 24/7 dokumentar. 24/7 dokumentar præsenterer Hele Danmarks Gita af Iben Maria Søjden. For en måned siden besøgte jeg skuespillerinden Gita Nørby. Min intention var at lave et klassisk portræt, og for at have tid til at komme i dybden med det, så havde jeg aftalt med hende, at vi optog 7 timer i træk, uden at stoppe båndoptageren. Men jeg endte med kun at få sammenlagt lidt under 2 timer på bånd. En onsdag i februar 2019 ankom jeg således til Gitas hus i Holte. I en taske bar jeg en lille lydoptager, og i en skovturskur bar jeg trøffelpølse og forskellige oste og karamelcreme indkøbt til lejligheden. I min rygsæk havde jeg en digital optager af mærket Sound Device, og i hånden havde jeg en stor Neumann-mikrofon med vindhætte på. Hej. Kom ind. Tak. Og der er masser af hunde. Nej, der er kun én. Nå, okay. Men den vil der intet. Okay, heller ikke hverken sødt eller ondt. Nej, den gider ikke interessere sig for det. Det er det, du er rolig for. Det er Goddag. Hej. Goddag. Goddag. Ja, det kan jeg forstå. Jeg har den ruller, bare så du ved det. Nå. Båndoptageren. Hvorfor det? Fordi det gør den altid, når vi laver reportage. Fordi hvis nu for eksempel, at jeg skal lave en start på min dokumentar, så er det godt at have lyden af en dør. Men ved du hvad, vil du ikke godt gøre mig en tjeneste? Jo. At slukke for til. Jo, nu kan du slå sang slukke. Ja, tak. Fordi jeg synes lige, vi skal sidde. Gita bad mig om at slukke optageren. Hun ville gerne have, at vi talte lidt sammen, inden at den blev tændt. Det gjorde vi så, mens vi sad i hendes store lyse spisestue. Og da hun sagde, at hun var klar, tændte jeg så optageren igen. Nå, men så lad den bare køre. Ja. Jamen, hvordan i alverden? Altså, vi lever jo, ikke sandt? Mm. Nå, skal jeg, når nu er jeg snart færdig med dig, skal jeg selv lægge mig ned i kisten og dø? Er det du vil have? Mm. Nej. Hvad så? Jeg vil gerne lave et portræt af dig. Og man behøver ikke være ved at dø for at få tegnet et portræt. Jeg forstår overhovedet ikke, hvad du mener. Du er meget, meget tåget. Først og fremmest synes jeg, at du er sentimental. Det er jeg overhovedet ikke. Jeg står på mine meget kønne ben og er et dybt selvstændigt menneske og er et ældre menneske. Så alt, hvad der ikke har humor, alt, hvad der ikke har at kunne se på sig selv, og lade være med at være sød, det interesserer mig ikke. Så jeg skal bare lige forstå. Altså, jeg som person, jeg har været her i 9 minutter cirka, interesserer dig ikke nok til, at du vil lade mig lave det her portræt? Jamen, ved du hvad, det ved jeg da ikke noget om. Du siger, fortæller jo intet. Du er kun overfladisk, yndig, ser dejlig ud, er en meget køn og smuk kvinde. Du fortæller mig intet. Du er kun i skjul. Hvor er du? Jeg er ret tydelig, skal jeg sige det. Det var jo allerede, da jeg lukkede døren op. Men hvor er du, som vil snakke med mig? Lad være med at være det der udvendige spektakel. Skal jeg fortælle lidt om mig selv? Ja, altså bare fald ned på din, altså sid på din stol, og lad dig være med at sidde ved mikrofonen, så kan du ikke sidde i 7 timer. Vel, det er jo idioti allerede her. Så find nu en måde at kunne snakke med mig på, ved at lægge den der sådan enormt store, meget klodsede mikrofon et sted, sådan så vi kan tale sammen. Det her kan vi, det er jo ikke at tale sammen, det er jo, hvad skal jeg med det der? Det er jo dybt forfærdeligt. Sårende, udleverende, i hvert fald har jeg ikke lyst til at tale ind i den der enorm. Hvorfor lægger du den ikke ned? Hvorfor er det så upraktisk? Flyt det der. Ud. Væk den der kasse. Ind. Sådan. Tak. Sådan. Bum. Bum. Tak. Sådan. Jeg er vant til at arbejde med film. Jeg er vant til at arbejde med mikrofoner. Jeg har aldrig set
noget så tåbeligt. Nu skal du se, nu begynder vi at bygge det her op, sådan så vi kan være her begge to. Kan du se, hvad jeg mener? Jeg kan høre, at det bliver dårligere. Nå, hvordan? Lyden bliver simpelthen dårligere. Jamen, så skal jeg bare... Du kan da ikke sidde med den der modbydelige mikrofon op i mit ansigt og tro, at jeg vil tale med dig. Gør du virkelig det? Jamen, er det virkelig sandt? Altså, jeg ved godt, at jeg er skrab, men er det virkelig sandt? Tror du virkelig på det? Jamen, hvad, hvor er du henne? Fjæt. Uffe, skam. Det var det her. Jo, men altså, problemet er bare, at nu kan man ikke høre mine spørgsmål. Jamen, du har da ikke tænkt dig at sidde med denne idiot i hånden. Jamen, ved du hvad? Altså, tænk, det gider jeg ikke. Jeg kan godt sige det med det samme. Jeg har ikke lyst til det. Så... Det kan jeg ikke. Jeg kan forstå, at du har en lille båndoptager, der ligger der, tager hver både dine og mine spørgsmål, sidder og spiser noget mad, hygger os med hinanden, er sammen to mennesker, der ikke kender hinanden. Det forstår jeg. Men det der udstyr, jeg har aldrig oplevet noget så dumt i hele mit liv. Det er jo, hvor er du hen med det? Hvilken intimitet vil du have, det der gør? Ej, altså, ved du hvad? Altså, det er ikke nogen god start, det her. Jeg synes, det er uforskammet. Altså, jeg har en anden optager nu. Jamen, så kom man ind. Hvordan ser den ud? Den er lille. Ja, tak. Og så sidder du ikke med nogen åndssvage høretelefoner på? Jo, jeg skal have hovedtelefoner på for at lave lyd, men jeg kan tage nogle mindre hovedtelefoner på. Jeg synes, det var en god idé. Så vil jeg bare sige til dig, at det bliver desværre dårligere lyd. Nå. Det ville jeg synes var ærligt. Hvad har du tænkt dig med det der stavær? Jeg har tænkt mig at lave den bedst mulige lyd. Jeg har næsten aldrig set noget så dumt i mit liv. Må jeg sige noget til dig? Ja! Du siger, at det er respekt. Du siger, at det er respektløst, at jeg kommer her med den her store mikrofon. Nu vil jeg bare lige forklare dig. Jeg har taget en reserve med, som vi bare kan gå over til. Men jeg tænkte, at når du har arbejdet med din stemme hele dit liv, så havde jeg lyst til at have det bedste udstyr med, vi havde, hvad det koster. Men du har slet ikke tænkt på, hvordan jeg har det med dig, vel? Det har du slet ikke bekymret dig om. Du har slet ikke bekymret dig om, hvad det gør for et menneske, der eventuelt skulle fortælle dig et eller andet, som kommer med sådan en stor mikrofon, som er næsten en halv meter lang. Hva? Jo, det har jeg tænkt over. Og, nå, hvad har du så tænkt? Jeg har tænkt, det er prioritering, det er afvejning. Det dårlige ved sådan en her stor mikrofon er, at den kan virke distancerende, men det gode ved det er, at jeg får fuglene med udenfor. Ja, det her, det holder jeg meget af. Og at jeg kan høre din stemme. Ja, det kan du. Men skal vi... Jeg synes, du er dybt åndssvag. Virkelig. Du er sentimental. Jeg kan høre fuglene udenfor, og jeg er så glad. Jeg synes næsten, det er sådan en dejlig lyd. Jeg kan godt. Jeg har også en lille mikrofon. Det er ikke så pænt en lyd. Hvor er du sød. Nej. Er du sindssyg, mand? Har du tænkt dig om? Nej, det har du ikke. Jo. Det vil jeg gerne høre. Hvad har du tænkt dig? Skal jeg tage den lille båndoptager? Hvad har du tænkt dig? Med det her interview? Jamen, med det hele taget med at komme og se sådan ud. Hvad skal jeg fortælle dig inden den der? Jeg kan godt gennemgå min plan med dig, hvis det er det. Min spørgsmål. Jeg gør det. Ja. Jeg har lavet det sådan, at jeg gerne vil bruge den første tid på at gennemgå din udvikling som skuespiller. Og så har jeg lavet det sådan. Har du overhovedet ingen humor? Altså jo, det synes jeg. Det kan jeg ikke se. Du er så selvhøjtidelig, så man næsten ikke... Altså, er lyden nu den perfekte lyd, du gerne vil have mig i nu? Nu er den god. Ja, det ved jeg godt. Så gør vi det sådan. Du får intet ud af mig, men vi gør det godt. Så kan jeg snakke, som jeg gør med alle mulige andre mennesker, jeg ikke bryder mig om. Men ikke 7 timer. Det bliver det ikke. Nej, det tager bare så lang tid. Ja. Det nu bliver. Ja. Jeg var inde til før frosten i lørdags. Ja.
Hvordan ville du betegne den rolle, du spiller i Før Frosten? For det første svarer jeg ikke på sådan nogle fuldstændig idiotiske spørgsmål fra dig. Du kommer herud, du bilder mig ind, at du vil lave et interview, som var 7 timer. Og det kan jo ikke bare være om Frosten, men det kan så være om mit liv, vil jeg tro. Så spørger du mig sådan, som alle journalister fra Se og Hør og Op og Ned og Tog Hej spørger. Det er det første, du gør. Hvad tror du, jeg tænker? Hvad er din yndlingsreplik i Før Frosten? Hvad tror du, jeg tænker? Jamen, jeg tror, du tænker, jeg er en idiot. Fuldkommen rigtigt. Og hvorfor er du det? Jamen, fordi du synes, at jeg er sentimental og ikke har tænkt mig om, og ikke har humor. Det første spørgsmål, du giver mig, er totalt idiotisk. Hvad er din yndlingsreplik i Før Frosten? Det kan jeg ikke sige dig, det ved jeg ikke. Min yndlingsreplik er, når du råber, rejs dig til den lille tynde pige, som skal giftes med en herremand. Jeg kan også starte et helt andet sted, hvis du hellere vil. Det er jo, så vil sige, dig, der styrer, for det er dig, der interviewer mig. Har jeg indtryk af? Jeg læste din biografi. En af dem. En af dem, som er skrevet af Lea Korsgaard. Den er skrevet for 8-9 år siden. Og jeg tænker, jeg kunne læse dit forord højt. Det vil jeg meget nøde af. Hvorfor det? Fordi jeg synes, det er godt. Jamen, det kan du så gøre, når du kommer hjem. Jeg gider ikke høre på det. Men det er, fordi jeg vil bruge det til at stille dig nogle spørgsmål udfra. Du skriver for 9 år siden, jeg prøver at se på mig selv. Hvem er jeg? Hvad er jeg? Og jeg er forbavset. En lille person, som aldrig har kendt sig selv, men som tror at være en glad sjæl med et yderst vindende væsen. Et godt humør, som H.C. Andersen siger. Eller også er jeg en melankolsk, sørgmodig sjæl, som har let til latter og til at se det komiske i mig selv og i verden omkring mig. Lige nu lukker jeg vinduerne op til min fortid og min nutid, og jeg fyldes af rædsel og gru og forundring, for hvad er det, jeg ser? Et forvildet menneske, som i skrivende stund, i en alder af 76 år, måske alligevel når at fatte dette liv, at tage om det og leve det. Jeg ser, at det, jeg har gjort med så mange fejl og så mange håb, at det der må være fuldkommen løgn. Jeg ser, at jeg har en vilje, som ofte fører mig ud af de forkerte spor, og som tager andre mennesker med sig. Jeg ser mig selv som et menneske, der går over stregen og ikke lytter, men som også er generøs og ligeglad med sig selv, og at det en gang imellem fører mig på helt forkerte veje. Nu, her i min høje alder, på vej ud af mit 4. ægteskab og midt i en grusom kræftsygdom, håber jeg, at livet har lidt tilbage til mig af fred og glæde og ensomhed og stolthed og respekt. Det skrev du for 9 år siden. Det er glimrende skrevet. Glimrende. Jeg har ikke noget at tilføje. Hader livet mere? Hvad siger du? Har livet så de seneste 9 år haft mere at tilbyde af ro og respekt? Jeg kan ikke tage dig. Jeg kan ikke svare på sådan nogle selvhøjtidelige, idiotiske spørgsmål. Du må altså ikke behandle mig sådan. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke gå for det. Jeg kan ikke holde det ud. Jeg ved ikke, hvad fanden skal jeg svare? Jeg kan ikke svare på sådan noget vrøvl. Det er jo fuldstændig overfladisk. Kan du ikke selv høre dig? Det er en meget vigtig ting at kunne. Skal vi lave en kop te? Ikke engang det kan du sige som et menneske. Skal vi lave en kop te? Skal vi gå en tur i haven? Skal vi gå en tur i haven? Er det et nej? Stakkels dig. Hvad siger du? Stakkels dig. Hvorfor?
Fordi du er slet ingenting. Du byder ikke på noget, du er ikke. Skal vi lave en kop te? Siger du med en lille sød stemme. Skal vi kun tage i haven? Altså, jeg er et voksen menneske. Jeg svarer ikke på sådan noget idiotisk noget. Kunne ikke falde mig ind? Jeg vil ikke have det. Efter at have læst den bog om dig, der tænkte jeg, at du selv har været en rejse igennem fra da du var yngre til nu. At blive det, som du kalder finde dit eget menneske. Og finde frem til dig selv. Og finde ind til det, du kalder den lille vilde. Er det fordi, jeg så minder dig om at være uselvstændig og være ung og være smilende og være venlig? Nej, det er det ikke. Men uden at blive alt for uforskammet. Fordi det har jeg nemlig en hel del let ved. For det første synes jeg, det egentlig er meget skægt. Men jeg dummer mig meget ofte og går for vidt. Men jeg synes, vi skal slutte vores samtale. Har det været en samtale, synes du? Nej. Men jeg har forberedt mig i en måned, og jeg har alle de her papirer. Og hvad så? Hvad er der kommet ud af det? Vil du gå en tur i haven? Skal vi lave en lille kop te? Du har ikke fået meget ud af den forberedelse, kan jeg høre. Du aner ikke, hvem du sidder overfor. Hvorfor tror du sagde ja? Fordi det lød spændende. Og jeg tænkte, at du muligvis... Jeg har jo ikke set dig før, og jeg kender dig jo ikke. Og jeg tænkte måske, at det var... Altså, jeg har jo været interviewet hele mit liv, så jeg ved en hel del om at blive det. Jeg har også skrevet en hel del bøger, så jeg kender både mikrofonen og redaktionen og tankegang, og hvad jeg vil og hvad jeg ikke vil. Men jeg har næsten aldrig set noget så åndssvagt. Som mikrofonen? Ja. Som dig og dine ørebasser og den der mikrofon, som du nu sidder og allerede har ondt i armen, for der længe har du været her, 20 minutter. De er det mest dumme, jeg nogensinde har set. Og det gør i hvert fald, at du kommer aldrig til at få et eneste fornuftigt ud af mig. Tror du ikke, vi skal prøve at skifte optager? Jeg er ikke sikker på, at det hjælper. Men må jeg give det et forsøg? Du kan prøve. Men det er ikke det, det drejer sig om, min ven. Sluk for hele lortet. Det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om dig. Hvis du forholder... Sluk! Jamen... Sluk! Jeg slukkede for det store udstyr, lagde det væk og fandt min anden og meget mindre optager frem. Ja, nu har jeg taget en anden optager. Det lyder lidt anderledes. Det er jo nærmere en diktafon, det her. Jeg sidder hos Gita Nørby. Og fungerer det bedre umiddelbart, den her? Nej, overhovedet ikke. Jeg skal sige den ting. Det mærkelige er, at det, der skal fungere, det er dig og mig. Det har ikke noget med mikrofoner at gøre. Forstår du, hvad jeg siger? Jeg er ikke sikker på det. Men det var bare som om, at du snakkede meget om mikrofonen i det første, da jeg tændte den. Men hvad er det dog med mig, Gita, som er så forfærdeligt? Du er så dum. Du har ikke lov til det. Ej, det har du altså ikke. Det synes jeg ikke, du har. Du må ikke være så åndssvagt. Men vil du så ikke forklare mig, hvad det er, der er galt? Jo, så tager jeg det der væk. Nej. Nå, jeg vil meget gerne, du vil gerne have det her. Ja, på det vil jeg gerne. Ja. Jamen, så siger jeg ikke et ord. Vil du dog ikke forklare mig, hvad det er, der er så forfærdeligt ved mig? Det vil jeg faktisk gerne med åben pande vide. Jamen, så får jeg jo ikke noget på bånd. Så bliver jeg sendt hjem lige om lidt. Kan vi finde et eller andet sted, hvor vi kan starte og bare give det et enkelt forsøg?
Det kan være, altså jeg har en masse forskellige forslag. Det kan være, hvor du aktuelt er lige nu i dit liv. Det kan være drømme, ønsker, det kan være baggrund, barndom, ægteskaber, bolig, roser. Jeg vil ikke snakke. Jeg vil ikke optages. Hvis vi skal tale sammen, så bliver du nødt til at slå. Jeg vil ikke. Hun tog et foto af mit udstyr med sin mobiltelefon og sagde, at det var så, hun kunne vise sine venner, hvor dumt det hele så ud. Derefter bad hun mig om at ringe efter en taxa. Men mens vi stod i entréen og ventede på taxaen, faldt vi i snak, og stemningen blev mere afslappet. Og Gita foreslog så, at vi genoptog interviewet. Og vi blev enige om et par emner, som Gita indvilligede i, at jeg måtte spørge ind til. Nu prøver vi igen. Altså, jeg har været skuespiller i over 60 år. Og jeg er vant til, at mennesker kender mig. Det mærkelige er, at det, man ikke kan træne sig op til, det, man ikke kan vide på forhånd, det er det at være folkekær. Det er ikke noget, du kan træne dig til eller lære. Det er noget, du enten er eller ikke er. Og jeg har altid været det. Nu synes jeg nok lige, at Aki blander sig lidt for mig. Skal vi prøve at komme ud? Her, Mulmus. Kom. Vi kan ikke. Jamen, det er fordi, der er jo ingen, der kan forstå på 24-7, hvad du siger. Har du ikke forstået det? Nå. Uden sprog er vi ikke sådan så trænet i heller. Nej. Enten så er man folkekær, eller så er man ikke. Det er ikke noget, man kan målrette. Målrette er et herligt ord. Nej, det er noget, du er født med. Og det er jeg. Og jeg kan ikke være Poul Reichhardt, som jeg ved ikke, om du kan huske ham. Ove Sprogø, Dirch Passer. Det er folkekære personer. Måske hvis jeg siger Nicolai Likos. Han har også det der, altså mennesker kan lide ham, elsker ham, eller hvad det nu er, det hedder. Men der er mange glimrende skuespillere, som overhovedet ikke har den udstråling. Hvornår fandt du ud af, at du var det? Var det, da du blev det, eller før eller efter? Ved du hvad, når du spørger mig, så har jeg svært ved at svare dig en gang imellem, fordi du svarer som om, at jeg er et meget, meget overbevidst menneske om, hvad jeg selv gør, og hvad jeg selv siger. Det er det, som er en af mine fordele og en af mine priser i livet, på den dårlige måde, det er, at jeg ejer det, der hedder umiddelbarhed. At jeg kan improvisere, hvad du nu end spørger mig om. Til gengæld fortæller jeg også, hvad jeg siger og hvad jeg mener. Hvor du hele tiden er inde i en skal. Du går aldrig ud af dig selv. Altså som person? Ja, det kan jeg ikke høre. Jeg glemmer ikke mig selv, eller? Du glemmer på intet tidspunkt dig selv. Og det gør du. Og ja, for ellers kan det jo ikke nytte noget. Altså, hvordan skulle vi ellers kunne sidde og snakke sammen? Altså, skal jeg svare efter dit system? Er det en plan, du har lagt, hvor jeg skal svare de rigtige svar på dine rigtige spørgsmål? Nej. Nå. Men så snakker vi jo sammen igen. Men det, som du svarer på der, det er, at du ser ikke dig selv udefra, og derfor så vil du ikke kunne give en analyse af, hvad det kræver at være folkekær eller ej. Altså, jeg kan ikke gøre for det, men selvfølgelig kan du ikke forstå, hvad jeg siger. Og fordi du er så ung, og jeg er så gammel. Og jeg kan forstå, at du ikke begriber et ord. Fordi så vil du nemlig ikke stille mig sådan et spørgsmål, eller konkludere på den måde, du gør. Det er ganske forkert. Altså, jeg synes ikke, jeg siger til dig, at dine svar er forkerte. Men du siger til mig, at mine spørgsmål er forkerte. Jo, men er det ikke vores rollefordeling? Ikke hvad jeg ved af.
Hvorfor er du her? Vi kender jo ikke hinanden. Jeg vil gerne lave et portræt af dig. Det er muligt, at du også kommer til det. Men så skal man da forholde sig åben. Hvorfor er du skjult? Kan du forklare mig det? Ja, hvis du forklarer mig, hvordan du mener, jeg er skjult. Nej, jeg mener bare, at hvis der er nogen, der lytter til vores samtale, så kan de bare lytte til, hvad du lige har sagt. Men det er fordi, jeg skal forstå, hvad du siger. Fordi hvis du gerne vil have mig mere på banen, er det det? Du vil gerne have, at jeg fortæller mere om mig selv, eller at jeg afbryder dig mere, eller at jeg stiller mere konkrete spørgsmål? Nej, du spørger mig om noget så tåbeligt som det der med folkekærlighed, om det er noget, jeg har planlagt, eller noget. Det er ikke noget, man planlægger. Det er noget, man er født med. Nej, hvordan? Jeg spurgte dig, hvornår du opdagede. Kære skat, opdaget. Altså, jeg er slet ikke sådan et menneske. Jeg går ikke og opdager, at nu jeg vil nok sådan, eller nej, tænk, jeg opdagede lige forleden dag, at jeg var sådan. Så har jeg aldrig levet i hele mit liv. Du kunne måske give lidt slip på dig. Du kunne måske smile lidt mere i dine øjne. Du kunne måske være lidt mere generøs i din måde at forholde dig på. Hvordan betyder generøs? Generøsitet, ved du ikke, hvad det er? Jo, men hvad betyder det konkret i den her situation? Det betyder at være imødekommende. Du er vældig dig. Du sidder der på den stol og er... Men jeg er jo bange for dig, Gita. Ja, det kan jeg da godt begribe, du er, for det kan jeg jo se. Men hvorfor er du det? Fordi du har skilt mig ud. Ja, det har jeg, fordi jeg synes altså ikke, man kan opføre sig sådan mod andre mennesker, som du har gjort. Nu skal jeg altså lige lukke min fjollede hund ind igen. Hvorfor vil du ind, når du ikke vil ind? Det kan jeg nemlig ikke begribe, forstår du. Men så skal jeg jo så til bestikkelsen igen. Er det? Skal vi til bestikkelses historien? Skal der så sådan en? Er det du vil? Ja. Jeg kan ikke lade være med at synes, det er interessant, hvorfor at jeg gør noget forkert hele tiden. Jeg prøver, jeg vil gerne forstå det. Men måske er jeg bare dum. Nej, det tror jeg ikke, du er. Nej. Og allerede nu kan den opmærksomme lytter høre, at du havde smil i din stemme, og at du ikke så på mig med dine smukke, mørke øjne, som om jeg var den gamle dame, jeg er, som er umulig at tale med. Altså, du var ligesom om, at du i 2 sekunder tøede op. Okay, men vi har heller ikke noget at tabe nu, vel? Altså, vi har ikke noget at tabe nu. Jeg vil gerne tale med dig. Ja. Jeg vil gerne finde ud af, hvordan jeg får dig til at fortælle, for du er den bedste fortæller. Jeg vil gerne finde ud af, hvordan jeg gør. Men det kan jeg sådan set godt forstå. Men for at fortælle, så behøver jeg ikke så mange stikord. Mm. For jeg synes, det er sjovt at fortælle om haven, eller om hunden, eller om gorillaerne, eller om at rejse, eller mit arbejde. Eller, ja, det synes jeg... Masser af ting at fortælle om. Jeg har ikke nogen angst for at fortælle. Jeg har en privat sfære, som jeg er vældig opmærksom på, og som er min. Men ellers er jeg sådan set et ret sådan åben menneske, hvilket jeg godt kan begribe skræmmer. Jeg kunne godt have lyst til at begynde et rigtigt interview, men det kan godt være, at det er for stort et projekt. Hvad mener du med et rigtigt interview? Et biografisk interview. Altså bare det ikke bliver lige så kedeligt, som du sidder der og er. Det kan jeg jo ikke. Det kan jeg jo ikke vide, om det gør, om du vil opleve det sådan. Det lyder ikke sjovt. Nej. Men kom an. Må jeg spørge ind til dine ægteskaber? Nej. Må jeg spørge ind til din barndom? Ja. Må jeg spørge ind til dine forældre? Ja. Okay. Du har beskrevet din mor som værende en meget dominerende kvinde.
som havde stort behov for at kontrollere, hvordan du udfoldede dig. Mm. Og jeg tænker bare på, kan du se noget af hende i dig på den måde, du agerer over for mig, for eksempel? Jeg kan fortælle dig en ting. Jeg har haft det, der hedder en meget, meget lykkelig barndom. Jeg var bestemt et ønskebarn. Jeg havde to forældre, som elskede mig. Jeg fik en lillebror efter 2,5 år. Min mor var pianist, og min far var sanger ved Det Kongelige Teater, kammersanger, som det hed, eller hedder. Og hvis du nu spørger til min mor, hun var en meget, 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 meget smuk kvinde. Og når der var nogle mennesker, som spurgte den lille Gitta på 4-5 år, om jeg var datter af den smukke Guldborg Nørby, så sagde jeg, ja, det er jeg. Og så svarede de alle sammen, nå, du ligner hende slet ikke. Fordi jeg var hverken smuk, eller min mor havde brune øjne og sort hår, og en klassisk næse, og var en meget, meget smuk kvinde. Og jeg var en blanding af min far og mor, så jeg var bestemt ikke klassisk smuk på nogen måde. Jeg havde bare en, jeg tror, jeg følte med en latter inde i mig, altså som har reddet mig i mit liv, i mange situationer, i mange af mine perioder i mit liv. Men der er jo det ved det, at mor og datter, der er jo den naturlov, at mor er ældre end datter. Og det er jo ikke noget, vi to sidder her og finder på, at det kan volde besværligheder. Altså, jeg havde meget vanskeligt ved at forholde mig til min mor, da jeg blev teenager, eller da jeg begyndte at blive en voksen pige. Fordi så begyndte min mor at blive så misundelig på mig, fordi at jeg var jo yngre. Det kunne jeg jo ikke gøre for. Og du var jo sådan set også meget, meget smuk og er en meget smuk kvinde, så jeg forstår ikke, hvorfor du siger, at du ikke var smuk. Jo, men jeg er ikke smuk på nogen som helst klassisk måde. Jeg er mere sådan, hvad skal jeg sige, hvis jeg kigger på mig selv, så er jeg sådan, ja, køn at se på, og har smilehuller og er i godt humør. Og når jeg ser de gamle film, så kan jeg da godt se, at jeg var dejlig, jeg havde en lille bitte talje og små studbryster og sådan noget. Køn og skæg. Jeg modede mig bare hele tiden. Jeg grinede hele tiden. Det er rigtigt. Det gjorde jeg. Men at din mor blev jaloux på dig, at det er simpelthen fordi, at hun så var ældre, end du var. Og det er det, eller hvad? Nej, fordi så begyndte jeg pludselig at finde det sted, hvor jeg skulle bo. Altså nemlig være skuespiller. Men min mor var pianist, så hun var jo ikke skuespiller, så hun kunne ikke se, hvad det var, jeg pludselig havde. Og det vækker misundelse. Tja. Hvordan løste I, hvis I gjorde, hvis du ville betegne det, som om der fandt en løsning sted mellem din mor og dig? For det kan jo også være, der ikke gjorde det. Det gjorde der ikke. Nej. Det gjorde der ikke, hvilket jo selvfølgelig er meget sørgeligt. Og en af de store sorger, jeg har i mit liv. Min mor døde, uden at vi blev venner, uden at vi forstod hinanden. Og det vil altid være en sorg i mit liv. Altid. Men vi kunne ikke mødes, og vi kunne ikke forstå hinanden. Så det gik, som det gik. Ville hun bestemme, hvordan du skulle være? Det tør jeg nok sige, hun ville. Men det er jo virkelig meget idiotisk at tro på, at man ved, hvordan et andet menneske skal være. Hvorfor skal min mor bestemme, hvad jeg synes om? Det, hun kan gøre, det er, at hun kan elske mig og kysse mig og lade mig få fri. Hvad vil hun gerne bestemme? Alt. Hun vil bestemme alt, og det kan man ikke. Altså, enten var jeg vel ind på et sindssygt hospital, eller også er jeg altid blevet skuespiller. Og vil hun også bestemme, efter du ikke var barn mere? Ja, det er det, vi taler om. Og da jeg så blev skuespiller, og pludselig også blev en god skuespiller, så afstedkommer det jo misundelse, jalousi. Og det gør det også hos min mor. Eller hos min mor. Hun var selv pianist, og hvis den ret
dygtig en af slagsen, og havde faktisk også uddannet sig på konservatoriet, og studeret hos en stor komponist i Paris. Ravel, nemlig, hvor hun mødte din far, Ejner Nørby, som er en stor sanger. Tror du, det ville have været nemmere, hvis hun ikke selv havde haft ambitioner om at blive pianist? Fordi hun har jo både tilsidesat sit talent, din far og sine børn sikkert. Altså, det har både været din far og jer som børn, som er kommet ind foran hendes ambitioner som pianist. Altså, forstår du, jeg tror, at hvis hvis et menneske har et talent for at være pianist, så bliver man det uanset, hvad man selv bestemmer. Man kan altid, når man pludselig ikke bliver den solist, som man muligvis drømte om, sige, at det er andre, der står i vejen, og så havde jeg børn, og så havde jeg en mand, som jeg vrede fra at være for drukken, og så videre, så videre, så videre. Ganske uinteressant. Min mor har ikke evnerne til det, ellers var hun der blevet det. Det kan du slet ikke holde styr på, skal ikke holde styr på. For det er jo noget, du er og skal være. Men det er da ikke andres skyld, at man, nej, jeg blev ikke nogen stor pianist her, fordi jeg fik børn, så hold dog op. Selvfølgelig kan der blive en stor pianist, selvom du har børn. Hvad er det for noget sludder? Sagde hun til, at det var jeres skyld? Nej, hun opførte sig bare som om. Det kan man jo ikke holde ud. Det kan jeg ikke holde ud. Men hun var, hun var vældig det, der hedder styrende menneske. Og hvis du er det, så må du, det har sin pris. Ligesom du kan sige, at min natur har sin pris. Ja, det skal jeg da ikke være forundret over. Det er nærmest det, jeg synes er så mærkeligt. At nu, så de kan så forstå, hvorfor sker man. Det er dog mærkeligt. Ej, hvad med lidt selverkendelse? Hvad med at kigge dig lidt ind i spejlet og sige, behøvede du nu det, eller hvad var nu det? Det er der jo masser af mennesker, der ikke våger. Hvad har jeg altid gjort? Hvordan reagerede din mor, hvis der var nogen, hun ikke kunne lide? Ja, det var jo meget enkelt, så blev hun jo bare væk. Hvis de kom på besøg hos hende? Nå, men det gjorde de ikke. Det er et forkert spørgsmål. Det findes ikke. Det er ikke noget spørgsmål. Min mor, hun elskede for eksempel at gå til cocktailpartiet, som det hed dengang. Nu hedder det receptioner, eller hvad vi nu, jeg ved ikke, hvad I kalder det i dag. Ferniseringer, eller hvad. Det elskede hun. Det synes hun var så pragtfuldt. Det synes jeg ikke er pragtfuldt. For jeg synes altid, det er så kedeligt. Så ja, det kan jeg ikke. På et tidspunkt er du ude at besøge hende, da hun ligger på hospitalet, og så siger hun til dig, at næste gang du kommer, så skal du have lidt mere hjerte. Ja. Det er da meget styrende, ikke? Også. Jamen altså, det er da noget af det værste, du kan sige til et menneske. Hvad er det for noget? Altså, hvad er det for noget at sige til hinanden? Det er da, hvorfor skal man bevidst gøre et andet menneske ondt såre? En stakkels åndssvag datter, der kommer og besøger en mor på et hospital. Så, ja, nej, altså. Men det gjorde da et stort indtryk på mig. Og jeg tænkte, nå tak, ja. Så er det sagt. Da min mor døde, forsvandt alle dårlige minder. Alt det, som havde været besværligt, forsvandt i en sky. Jeg har aldrig spekuleret på det siden. Er det ikke mærkeligt? Aldrig nogensinde. Jeg tænker på min mor som en smuk, meget interessant, mærkelig dame. Og havde hun ikke været min mor, så havde hun da sikkert været en dybt interessant venner af. Det forsvandt alt sammen. Alle mulige bittesmå detaljer og vanskeligheder og så væk var det. Det må have været en stor lettelse. Ja, altså det var egentlig noget mærkeligt noget at konstatere. Næ, så pludselig var det, Hvorfor skulle jeg holde fast i det? Skulle jeg ikke. Nej. Har du aldrig været bange for at blive som din mor? Nej, det har jeg faktisk ikke. For jeg er så anderledes. Og har været det gennem hele mit liv. Så det har jeg aldrig spekuleret på. Hvis jeg pludselig en gang imellem hører mig selv, så jeg godt kan høre, at jeg kan høre min mor. Men det kan jeg ikke mere, fordi jeg synes, at jeg har overtaget
Man ser, jeg er blevet så gammel, så det, jeg hørte ikke mere engang, da jeg var på din alder, kunne jeg pludselig måske nok høre, at jeg var lige så rejsesfuld at høre på, som min mor var. Og så var det bare, jeg holdt min kæft, altså. Ja. Altså, du må have en vis form for selvkritik. Må jeg spørge dig om at fortælle en historie fra... Jeg kunne læse mig til, du har på et tidspunkt været inviteret hjem til Karen Blixen, sammen med tre andre kvinder, tror jeg det var. Ja, der var jeg. Lone Hertz, ja. Susanne Brøgger. Nej, Susse Vold. Susse Vold og dig. Ja, det lyder jo, synes jeg, historisk. Ja, men det er det jo også. Jeg kan godt fortælle dig historien. Det var fordi, at Karen Blixen, baronessen, havde en meget god ven, som hed Erling Schrøder. Og Erling Schrøder er vel den instruktør, den kunstner, som har set mig, hvis man skal sige det på den måde. Altså set ind i den der lille en, der gik rundt og lå hele tiden. Hvad er der i hende? Er der noget? Skal vi prøve at gøre lidt arbejde for at se, hvad der er der? Skulle der være et eller andet materiale? Og der skal det så lige siges, det var jo ikke, fordi du ikke havde spillet roller på det her tidspunkt. Men altså, men han synes bare, det var, jeg var bare ung, og det var ungt alt sammen, og gladt og ungt. Men hvad er der egentlig? Er der noget, spurgte han om. Derfor blev han jo, hvad skal jeg sige, det menneske, som så mig, og som altså var, er i pukkørende på den måde, at han har lært mig at være skuespiller. Men det er en helt anden historie. Men han kendte, som sagt, Karen Blixen vældig godt. Han kørte på sin scooter hver morgen op til Rungsted Lund, og så satte han en rød rose på hendes kamin hylde. Og nogle gange var baronessen der, nogle gange var hun der ikke. Så kørte han tilbage til teateret, og så begyndte vi at prøve. Og så var det altid, alle prøverne startede med en baronessehistorie. Nå, og det var jo altid sjovt, og vi elskede det og så videre. Og så pludselig kommer han en dag, og så siger han, baronessen har spurgt, om jeg ikke vil komme op med mit fuglebur. Og hans fuglebur, Erling Schrøders fuglebur, var så Lone Hertz og Susse Vold og mig. Og egentlig også Bodil Udsen. Og så, det ville vi jo selvfølgelig gerne. Bodil blev syg, så hun kunne ikke komme. Men vi andre tre var der. Vi måtte ikke tage kærester med. Fordi det havde baronessen bestemt. At der var kadetter til os. Og de stod med deres små sabler. Og jeg mindes dem, som nogen havde meget, meget blå øjne. Men altså, så skulle vi gå tur. Fordi hun havde lige åbnet sit fuglereservat. Men vi måtte ikke fortælle hende, at der ikke var nogen fugle. Der var kun køer. Fordi fuglene havde ikke opdaget, at det var et fuglereservat endnu. Så derfor var det kun køer. Nå, men det skulle vi jo ikke sove hende med. Ikke desto mindre var Lone var meget raffineret. Hun var, Erling havde bestemt, hvad vi skulle have på, så vi ikke dummede os. Så Lone Hertz havde en meget vidunderlig, hvid, meget let uld. Sådan en kjole, som smøg sig om hendes smukke krop. Og så havde hun, nede under, havde hun ildrødt undertøj. Det var sindssygt raffineret. Og Susse... Nej, den er bare... Ja, vi kan godt... Altså, hvis... Susse var med meget tuperet hår... og lignede lidt sådan en reklame for schweizisk chokolade, med sådan strutskørt og sådan. Og jeg var så i sort læder. Det havde Erling bestemt. Og så kom vi op til baronessen, og alt gik godt, og vi gik tur i den der skov og med kadetterne, og det var jo selvfølgelig et fuldstændig mærkværdigt eventyr at være på Rungsted Lund, mens Karen Blixen levede og boede der. Og på et tidspunkt, jeg ved ikke, om du har været på Rungsted Lund, men der er de der to sofaer, som går ud fra kaminen.
Og så sidder jeg i den ene side af sofaen, og så sidder Karen Bliksen over for mig. Og var fuldstændig uforglemmelig at se. Jeg glemmer det jo aldrig i mit liv. Men desværre kan jeg ikke fortælle dig nogen særlig god historie om det, for jeg var for dum. Jeg var for ung til at opleve, hvad jeg oplevede. Så derfor har jeg ikke en eller anden meget intellektuel samtale at gengive, for det havde jeg ikke forstand på. Du var for dum? Jeg var ganske enkelt for dum, ja. Jeg var for udviklet, jeg forstod slet ikke, hvad jeg oplevede. Jeg forstod det ikke. Jeg var for selvoptaget, eller hvad du vil, eller andet tåbeligt. Og forelsket en eller anden inde i København, og så var jeg i Rungsted, nej. Jeg fattede ikke, hvad det var, jeg var ude for. Ganske enkelt. Det gjorde jeg ikke. Og hun kunne også bedre lide Susse Wold. Jeg kan ikke huske. Altså, jeg var bare ikke et lille menneske, som forstod, hvad det var, jeg oplevede. Det gjorde jeg ikke. Desværre. Desværre. Jeg irriterer mig, jeg vil huske. Det kan også godt være, at vi skal holde en lille pause. Mm. Det kan sagtens. Du vil gerne have en lille pause? Nej, jeg ved det ikke. Altså, det er så... Men... Jeg synes, det er åndssvagt at give ved ud over grænser. Altså, det skal være, helst være med glæde og livsbetoning. Man kan godt holde en lille pause. Men altså, så interesserer jeg altså heller ikke i mig selv. Så jeg gider at sidde og fortælle mig selv hele tiden. Det gør jeg altså ikke. Nej. Men det der bare er med, det er, at vi har et dogme, som jeg skrev til dig om, ikke at slukke båndoptageren. Ja, forfærdeligt. Det er en hest. Hvad er det for? Det er terrorisme. Er du klar over det? Det er modbydeligt. Hvad er det for noget? Ikke at slukke en båndoptager. Hvad er det, du vil? Vil du også have den med ud på toilettet? Er det sådan noget, du synes er sjovt? Altså, da jeg ringede til dig, der forklarede jeg, at det var det, vi skulle. Ja, vi skulle ikke gå på toilettet, vel? Nej. Nå, dog ikke. Nej, at båndoptageren skulle være tændt i 7 timer. Ja, der har jeg troet, at det var en vittighed. Jeg har da aldrig nogensinde troet, det var alvor. Men men altså, kan du nogensinde se, at du at du måske har nogle af de ting, som du forklarer med din mor, med at ville bestemme over andre mennesker, for det føler jeg, at du vil over mig. Jamen, jeg bestemmer, det er jo dig, der kommer her. Altså, det er dig, der kommer her og spørger mig. Jeg har sagt, at du er velkommen. Men det er jo ikke mig, der bestemmer. Det er dig, der bestemmer. Du kommer ind ad min dør med en kæmpe mikrofon og forlanger, at jeg skal snakke med dig i 7 timer. Jeg troede, det var en vittighed. Hvor herre, jeg gider da ikke snakke med en menneske i 7 timer. Kunne da ikke falde mig ind? Hvorfor skulle jeg det? Det kan man ikke. Det er noget sludder. Men jeg har lidt fornemmelsen af, at det er det, du gerne vil. Altså, når du så at det er en eller anden form for magtterrorisme, at hvis du bliver ved med at holde fast på, at vi skal tale sammen i 7 timer, så kommer jeg nok til at dumme mig. Jo, det er sådan, det opfattes. Det er meget, meget uklogt. Og meget lidt generøst. Og meget lidt menneskeligt. Meget lidt hensyntagen. Meget lidt kærligt. Jeg kan jo bare sige, at det har ikke været, som det har været tænkt. Og den tror du går? Nej, det kan jeg jo mærke. Nej, det gør det ikke. Altså, da du sagde det til mig, så... Altså, jeg troede måske, at du var en, hvad skal jeg sige, nogenlunde en sådan venligt og begavet menneske. Men jeg troede da ikke, du var en terrorist, som ville tale med mig i 7 timer. Jeg har aldrig kendt noget så dumt.
kan man jo ikke. Noget sludder. Altså, jeg tror, det du tænker på er tortur. For der er jo sådan noget med, at man skal blive ved med at høre den samme sang i meget lang tid, ikke? Jamen, det skal jeg jo også. Jeg skal blive ved med at høre på din stemme hele tiden. Og dine mere eller mindre kloge spørgsmål, det er sgu da irriterende. Er det ikke gaver, jeg giver dig nu? Hva? Jo, det er det. Jo, det er det. Men tror du ikke også, at så vi måske skal sige, at nu er... Jo, det kan vi godt. Fordi jeg vil ikke gøre noget mod din vilje. Ej, men jeg vil ikke snakke med dig i 7 timer. Jeg vil gerne have, at du er i 7 timer. Jeg vil ikke sidde med en mikrofon i 7 timer. Du har aldrig følt mig. Nej, men... Ej, det er altså, og det er jeg ked af, at jeg ikke har reageret på, for det vil jeg aldrig have sagt ja til. Nej, altså jeg ved bare, jeg skrev i mailen, at... Jamen det tror jeg, at du har gjort alt, det tror jeg. Jamen jeg har, men jeg troede da ikke, det var sandt. Nej, det var det. Jeg troede, det var en dårlig vittighed. Man kan ikke tale med et menneske i 7 timer. Men journalistik udvikler sig jo også. Point, point. Jamen altså, hvis nogle af de mennesker, du snakker med, synes, det er morsomt, så... Må de da selv med? Ja. Men altså... Du forstår ikke ret meget, må jeg sige. Det kan jo godt være, at jeg forstår, men at jeg bare ikke er enig. Ja, ja, ja. Det kan jo være, at du synes, at bare fordi jeg ikke er enig med dig, så er jeg... Nej, ja, det er du er ikke enig med mig, men jeg, at det er jo trods alt mig, der er offeret. Så jeg gider ikke snakke med dig i 7 timer. Jeg vil gerne være sammen med dig i 7 timer, men jeg gider ikke snakke med dig i mikrofon i 7 timer. Nej. Så har vi bare lidt et problem. Er det dit? Ja, altså. Ja. Så har jeg et lille problem med at lave det program, som jeg havde tænkt. Ja, eller også på den bare lade være. Ja, ja. Okay. Jo, jeg siger, at det er et problem, hvis jeg skulle lave præcis det program, jeg havde tænkt mig. Jamen tænk engang, at du siger det. Har du hørt, hvad du selv siger lige nu? Har du fattet, hvad du siger lige nu? Altså, jeg har hovedtelefoner på. Jamen har du fattet, hvad det var, du lige sagde til mig? Nej. Jeg fornemmer, at du fatter noget andet ved det, vil jeg sige. Du sidder og siger, nej, det er ikke sådan, som jeg havde tænkt mig. Du kender mig ikke. Min struktur og mit koncept... Din struktur? ...bliver ikke, som jeg havde tænkt mig. Men hvordan skulle det være blevet det, hvis du holder fast i det, i det liv, du lever? Så må jeg sige, så pøj, pøj. Gita, det jeg siger er, hvis jeg havde tænkt mig at optage 7 timer, og vi ikke optager 7 timer, så bliver det ikke, som jeg havde tænkt mig, hvad angår min struktur. Det er det, jeg siger. Jeg forstår dig overhovedet ikke. Jeg står ikke et ord af, hvad du siger. Livløst og dødt. Du aner ikke, hvor livet er. Du fatter ikke, hvordan du kan fange noget med din båndoptager, køn eller ej, stor eller hvad. Du har ikke fattet det. Du er optaget af strukturer og planer og spørgsmål og i den og den rækkefølge og stakkes menneske. Altså, hvis jeg skulle give mig selv noget efterkritik, så er det, at jeg slet ikke har været nok optaget af den struktur, fordi jeg prøver at få stablet et program på benene alligevel. Ja, det er din hovedpine. Så jeg tror ikke, at det er, fordi jeg holder for meget fast i mine spørgsmål. Jo, det er det. Det er en af de voldsomme fejl, du gør. At du er for optaget af din egen struktur. Jo, det er det. Du forholder dig ikke frit. Det kan man mærke lige med det samme. Det finder du har der på næse. Hvad? Ja. Altså, jeg oplever det ikke sådan. Fordi at det, jeg prøver at gøre mest, det er at forberede mig så godt jeg kan, og så lægge det på hylden. Og så være der, hvor det sker, og se, hvad der sker. Det er det, jeg prøver. Det her er jo for eksempel det, man kalder freestyle. Ja, Gud vil have lovet. Ellers mister det jo alt liv på jord. Ja. Og man kan sige, at den største risiko havde jeg da beregnet værende til, at du synes, jeg var dårligt forberedt, ikke? Det havde været... Du er exceptionelt godt forberedt. Altså, bevar mig vel. Nej, det er du.
Og du har også mad med. Altså, du er fantastisk. Men det er din måde at bruge din forberedelse på, som jeg synes er fantastisk aflivende. Så jeg keder dig? Ja, egentlig. Ja. Altså, jeg tænker på, hvordan jeg nogensinde skulle turde træde mere i karakter, uden at være bange for at træde over tæerne. Du skal da træde mig over tæerne, hvis det nu er det, du synes. Nej, men så skulle jeg jo spørge fuldstændig, jamen hvorfor har du været gift 4 gange? Hvorfor gik det ikke med ham? Hvorfor gik det ikke med... Jamen det vil du ikke svare på. Nej. Men det er da også et svar. Ja. Nå. Jamen så kunne jeg spørge, hvordan var det at være med i den film? Og hvorfor valgte du at gå til Allé-scenen i stedet for Det Kongelige Teater? Hvordan var det så at vende tilbage igen? Er du kommet over den konflikt, som du har haft med Det Kongelige Teater? Alle de ting. Men jeg er jo bange for at træde over tæerne. Ja, så kommer du sgu ingen steder her i verden. Okay, Gita, hvordan har du det i livet nu? Hvordan er dit liv? Hvordan har du det? Er du ked af at være alene? Hvordan er det at bo her med hunden? Hvordan har du det i dit liv nu? Jeg vil sige, at jeg er et fantastisk forkælet menneske. Jeg er et dybt privilegeret menneske. Ja, som Aki ganske enkelt og rigtigt siger. Det at blive alene i en høj alder er bestemt svært. Og noget, jeg kæmper med, og noget, jeg tænker på. Hvordan tænker du på det? Hvad tænker du over? Og når du har det sortest, hvad er det så for nogle tanker, som du tænker om den situation? Jamen, hvis du nu tager ordet alene. Ja. Jeg ved ikke, hvad du vil. Men ordet alene er jo i sig selv et meget rummeligt begreb. For mener, du kan selv høre, hvad Aki siger, at hun vil hellere have noget ost. Eller sådan noget. Det er jo straks en kommunikation, vi har der. Så er jeg jo ikke alene. Men det, at et menneske, altså ensomheden eller aleneheden, vil jeg sige, den tror jeg, altså for mig er den en opgave. Men noget, jeg tænker over, noget, jeg arbejder på, noget, jeg arbejder med. Hvad betyder det? Betyder det, at du er ked af at være alene? Ved du hvad, det som jeg nu skal, det der irriterer mig, ved du hvad, det er din banalitet. Du er fantastisk banal. Altså dine konklusioner nu. Jamen når du her siger sådan, synes du så det der med at være alene, er det så også sådan lidt svært? Altså du forholder dig jo ikke menneskeligt til det. Kan du beskrive en situation, hvor du følte dig alene? Sådan, jeg kan ikke. Jeg har prøvet, jeg kan ikke. Jeg giver op. Jeg ved ikke, hvad du vil, Musimilis. Men er det usken, du synes er sjov? Du har lyttet til Hele Danmarks Gita. Optagelse og tilrettelæggelse Iben Maria Søjden. Klip og mix Kim G. Hansen. Redaktør Mikkel Clausen.